Goddag og velkommen til jagten på The Big One. I dag er jeg på vej ud til Gravhede Sø for at se om vi kan fange nogle gedder. Jeg har ikke Daniel med mig i dag, han laver lige noget andet i dag. Men det er jo lige før at gedderne skal blive fredet for en måneds tid, fordi de skal lege. Så vi vil ud og se om vi kan fange nogle af dem og se om de er i god stand og klar til at gyde. Og vi arbejder selvfølgelig med catch and release, så de vil jo selvfølgelig blive sluppet fri igen, hvis vi fanger dem. Det er jo meget vigtigt, at man passer på, hvis det er. Men følg med her og se, om vi fanger noget. Jamen, så er vi kommet frem til Gravhede Sø, og det bliver lidt spændende at se, om vi kan narre en gedde i dag. Gravhede Sø er jo ikke sådan en kæmpe sø. Det er sådan en lille bitte en, men det vil vi da prøve at kigge på. Se hvordan det var ledes. De har lavet nogle flotte forhold her. De har lavet sådan et hus, hvor man lige kan spise en madpakke, grille lidt. Men sådan her ser søen ud. Og jeg tror vi vil gå helt op i den ende der og starte op ved siven der og prøve. Så må vi se, om der kan være noget. Men det er en gammel mergelgrav. Så yes, den kigger vi på. Lad os få gear i gang. Og jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal prøve med for noget i dag. Jeg tror, vi starter med en eller anden form for wobbler. Eller måske sådan en popper. Jeg tror egentlig, at vi prøver vores popper derovre. Se, hvordan det går. Jeg ved ikke, om der er nogen, som har fanget nogen. Shit, der var et eller andet dernede under broen. Så jeg tror, vi starter her ved den her bro. Det bliver vi da godt nok forskrækket. Der stod lån lige nede under broen her. Men lad os se på sageren. Det er den her, vi fisker med i dag. Der er nogen, der bevæger mig fisk på det samme blink hele dagen. Jeg har ikke rigtig fundet det blink, som er godt til Gravhede Sø nu. Så jeg bliver nødt til at prøve lidt forskelligt. Og så I kan se, så har vi jo lidt forskelligt at prøve med. En af mine absolutte yndlingsblink, det er en Tormentor. Kan være, vi skal starte med den. Tror jeg, det gør. Og jeg har simpelthen sådan en fed gang nede i vandet. Og så kan du se, at jeg kan kaste længst med sivkanten. Det er sådan en rimelig præcist blink. Du i den der? Nej, vi tager en klassiker. Den helt klassiske Abo High Low i de klassiske røde og hvide farver. Det er som et svensk sommerhus. Det bliver den, vi vælger nu. Så må vi se, hvordan det går. Det var et godt kast lige efter sivkanten. Så er det ved. Perfekt. Øj! Ja. Så var det årets første gedde på. Så må vi se. Og det er selvfølgelig sjovt, når man har sådan en lille stang her. Så er det jo selvfølgelig også altid en god kamp. Det er ikke et kæmpe monster, men den ser okay ud. Og vi gør nettet klar.
Sådan. Og det var vores første gede, som vi lige har fanget her. Så det er dejligt. Jeg tror ikke, at det er en gede, vi vil veje sådan i den forstand, men jeg skal lige have fat i dig. Det ser faktisk ud til, at det er en okay fisk, det her. Så man skal helt ind efter sivkanter, ser det ud til. Sådan. Så det var årets første gede. Den er vel sådan cirka på ja, 1 kilo måske, eller 2. Nej, 1 kilo halvanden måske. Men så vil vi sætte den ud igen. Så er den smutte. Først årets første gede. Sådan. Jeg håber Daniel laver, så han ikke er med på den her tur. Ej, det var dejligt. Men det var også et rigtig godt kast, vi fik lavet der. Helt inde efter siven. Ligesom det skulle være. Og nu kan jeg jo selvfølgelig ikke ændre mig for. Nu bliver jeg jo nødt til at prøve en gang til den samme vej. Selvom der sandsynligvis ikke står nogen derovre, så skal jeg alligevel have prøve. Den fik vi lige reddet i sidste øjeblik der. Og vi har været her ikke en hel times tid. Og så har vi fået den første gede. Det var nice. Og der var på en Arbo High Low, en hvid en, ledet.